Nej, det bliver sjovt. En masse dejlig sne. Farvel. Hej hej. Men lige inden jeg smutter, så er der noget rigtig vigtigt, jeg vil fortælle til dig. Og det er, hvordan du kommer ud af din comfort zone, hvordan du udvikler dig og opnår dine mål, som du gerne vil nå i dit liv. Jeres comfort zone, det er inde i midten. Hvis vi forestiller, at vi har en cirkel, så er det der, hvor I føler jer trygge. Der, hvor I er sammen med nogen, som I kender, jeres gode venner, og I ligger på sofaen på jeres værelse, så er I i jeres comfort zone. Hvis I går ud og gør noget, som I ikke har prøvet før, så vil I komme ud i den zone, der hedder frygtzone. Frygtzonen. Det vil være rigtig skræmmende for jer, fordi det er jo noget, at I ikke har prøvet før, og så bliver kroppen sådan bange. Ej, er det her farligt, og hjernen bliver bange for det. Men efter at du har taget det første skridt, og det første skridt er faktisk det sværeste, så det bliver meget nemmere. Når du har taget et skridt, så går det meget, meget nemmere. Men det er først lige der, hvor man, inden man tager skridtet, at det svære altså er. Men når at du finder ud af noget, som du synes er meget svært, så vil det altså give dig noget rigtig godt, og det vil udvikle dig vildt meget. Så hvis du har et mål, som du ikke har prøvet før, som du er bange for, så skal du bare ud i det. Det er i hvert fald en rigtig god ting for dig, fordi det vil udvikle dig sindssygt meget. Så det er bare vigtigt at lytte efter og mærke, hvad du vil i dit hjerte. Husk, du kan også lave sådan en liste over ting, du gerne vil. Mærke efter, at det virkelig er dig, der vil det, og ikke nogen andre, der har sagt det til dig. Og så kan du tage små skridt hen imod den handling, som du gerne vil opnå. Hvis du nu frygter noget, som for eksempel at få en afvisning, hvis du er ude i byen og gerne vil ud at snakke med nogen, så skal du huske, at det værste, der kan ske, det er måske en afvisning, men det er ikke så slemt, og du vil lære meget af det, når du får det. Og husk også at anerkende dig selv og sige, du var vildt modig, det var så sejt, at du gjorde det, og du turde at gå hen og snakke med en fyr eller en pige eller sådan noget. Og så husk, at hvis du går hen og snakker med nogen, så vil du en anden gang også blive mere vant til det. Og så vil det til sidst bare være helt naturligt for dig at bare gå ud og være social og snakke med alle mulige. Og det vil give dig noget rigtig godt. Så et andet godt råd, det er, at hvis du tager kolde bade eller vinterbader, så vil du også komme ud af din comfort zone, og så vil du lære din krop, at det altså ikke er farligt. I starten så vil du sikkert være meget bange for ligesom at tage springet og hoppe ned i det kolde vand. Men når du gør det, så siger du så til din krop, at det ikke er farligt. Og så vil du ligesom vende dig selv til det. Og jeg er begyndt at vinterbade, og jeg begyndte faktisk at virkelig godt kunne lide det nu, når jeg har gjort det så meget. Så det er et rigtig godt råd til jer. I kommer også til at se i slutningen af den her video mig og Nana, som der vinterbader, og mig, som der bader mig i sne. Som også er en god idé, hvis I vil ud af jeres comfort zone. Så skal du også huske, at din tid, den er rigtig dyrebar. Så det, du bruger din tid på, det skaber altså dit liv, det skaber din fremtid. Alt det, du gør i dag, det har en betydning for, hvad der sker i morgen. Så hvis du for eksempel, nu tager vi fra mig, altså jeg vil jo gerne ud og synge og sådan noget. Hvis jeg for eksempel skriver en sang i dag, så har det jo en betydning for i morgen, for at jeg har mere motivation til at skrive videre, eller skrive en anden sang, eller lave noget musik, fordi jeg har fokus på det. Og det skaber altså min fremtid, de små ting jeg gør. Hvis jeg gerne vil træne, så kan jeg gå ud og løbe en lille tur i dag, og så vil jeg også have mere motivation til også at gøre det i morgen. Så jeg håber virkelig meget, at I fik noget ud af den her video. Og lige om lidt, så kommer der noget rigtig sjovt. Og det er nemlig mig og Nana, som der vinterbader. Og det er faktisk mand Nana Liv, som der vinterbader til at starte med. Så
kommer jeg også engang, men til sidst, så kan I se, at jeg bader mig i sneen. Så det er også en rigtig god ting, hvis I godt vil ud for jeres comfort zone og lære kroppen, at selvom at det måske er meget koldt og virker farligt, så er det slet ikke farligt, og det vil udvikle dig rigtig, rigtig meget. Jeg håber, at I nåede videoen. Her kommer vores vinterbadning. Ja, nu skal vi vinterbade, og det har jo sneet sindssygt meget i går, så det bliver spændende. Så det bliver rigtig dejligt. Og det er dybt. Når vandet er? 8,8. Ej, det er jo lige den. Okay. Ej, det er ekko. Okay. Du er sej, Nana. Jeg tror på dig. Okay. Yay! Går du ind? Ja. Nej, jeg kan ikke glemme at bruge med kort nu. Jeg kan ikke mærke den kram. Sådan. Okay, tredje gang. Og tage springer. Eller tage gåsteppen. Ja. Oh shit! Nej! Du var helt afslappet. Ja, ej, hvor dejligt. Det er bare livet, mand. Jeg ved ikke, hvorfor jeg sagde, at jeg ville gøre det igen. Nu er den bare helt døv. Helt døv eller døv. Døv? No, nej, fuck. Bevidstløs. She's so sexy. Yay. Ja, du er så god. Let's go. Det er rigtig koldt, tror jeg. Nej. Det bliver sjovt. En masse dejlig snik til mig. Yeah. Okay, er vi klar? Go, go, go. Vent lige. 2 sekunder. Oh my god. Go. Jeg kan ikke mærke det. Kan du mærke det her? Nej, jeg kan ikke mærke min krop helt. Det så farligt ud. Jeg håber, at I nåede videoen rigtig meget. Jeg nåede i hvert fald at lave den. Og jeg håber, I får en god dag og gør noget godt for jer selv. Kom ud fra jeres comfort zone og udvikler jer. Ja. Og ja. Husk at subscribe, like, en peace og velkommen.